erkendelsen lå på erkendelsen lå på sygehuset, ramt af to hjerneblødninger. Nær død, men i live. Lige taget ud af kunstig koma. Mistet sprog. Lam i højre. Kunne forstå noget. Ikke alt. Slet ikke, hvor hårdt jeg var ramt. Slet ikke, hvor stor betydning det ville få på mit liv. Manglede erkendelse. Lå på Ringe sygehus. Genoptræningen. Talen var tosset. Sort som den kaffe, jeg ikke kunne sige. Daffe, laffe. Når jeg læste, mistede jeg Talen var tosset. Sort som den kaffe, jeg ikke kunne sige. Daffe, laffe. Når jeg læste, mistede jeg sammenhængen. Mistede fokus. Koncentrationen havde holdt et knæk. Jeg havde en plan. Når jeg var færdig med genoptræningen, ville jeg undervise. Tilbage til arbejdsmarkedet. Skide godt, Tosse. Men hvor var selverkendelsen? Flere måneder senere blev jeg... for fanden da. Erkendelsen lå på sygehuset, ramt af to hjerneblødninger. Nær død, men i live. Lige taget ud af kunstig koma. Mistet sprog, lam i højre. Kunne forstå noget, men ikke alt. Hvorfor filen skal jeg blive ved med at tilføje ord, som der ikke er i teksten? Erkendelsen lå på sygehuset, ramt af to hjerneblødninger. Nær død, men i live. Lige taget ud af kunstig koma. Mistet sprog. Lam i højre. Kunne forstå noget. Ikke alt. Slet ikke, hvor hårdt jeg var ramt. Slet ikke, hvor stor betydning det ville få på mit liv. Manglede erkendelse. Lå på Ringe sygehus. Genoptræningen var i gang. Fysisk, kognitivt tale. Det gik langsomt. Uendeligt langsomt. De begyndte gangtræning. Med museskridt gik det. Klamrede mig til alt, hvad der var at klamre sig til. Usikkert som et barn, der lige er ved at lære at gå. Talen var tosset, sort som den kaffe, jeg ikke kunne sige. Daffe, laffe. Når jeg læste, mistede jeg sammenhængen, mistede frokost. Koncentrationen har lidt knæk. Nu gør jeg det. Erkendelsen lå på sygehuset, ramt af to hjerneblødninger. Nær død, men i live. Lige taget ud af kunstig koma. Lam i højre. Det var da sgu da ikke irriterende, det der. Nå.
der snart ikke noget mere at finde tilbage. Erkendelsen lå på sygehuset, ramt af to hjerneblødninger. Nær død, men i live. Lige taget ud af kunstig koma. Mistede sprog, lam i højre. Kunne forstå noget, ikke alt. Slet ikke, hvor hårdt det var ramt. Slet ikke, hvor stor betydning det ville få på mit liv. Manglede erkendelse. Lå på Ringe sygehus. Genoptræningen var i gang. Fysisk kognitivt tale. Det gik langsomt. Uendeligt langsomt. Lige begyndt gangtræning. Med museskridt gik det. Klamrede mig til alt, hvad der var og klamrede sig til. Usikkert som et barn, der lige er ved at lære at gå. Talen var tosset. Sort som den kaffe, som jeg ikke kunne sige. Daffe laffe. Når jeg læste, mistede jeg sammenhængen. Mistede fokus. Koncentrationen har lidt et knæk. Jeg havde en plan. Når jeg var færdig med genoptræningen, ville jeg undervise. Tilbage til arbejdsmarkedet. Skide godt, Tosse. Men hvor var selverkendelsen? 4 måneder efter jeg blev udskrevet, modtog jeg en opringning. Det var kommunen. Vi sætter din pensionssag i gang. Sådan lød beskeden. Jeg skal sgu ikke på førtidspension, sagde jeg. Jeg skal bare genoptrænes og så tilbage til den uddannelse, jeg var i gang med, da jeg blev ramt. Skide godt, Tosse, men hvor var selverkendelsen? 1 år senere, min førtidspension blev tilkendt. Jeg var kommet til erkendelsen, ikke alt jeg kunne før skaden, kan jeg nu. Der er ting, jeg måske aldrig kommer til igen. Havde måske ikke selverkendelsen. Til gengæld er jeg stadig måske grunden til, at jeg er nået så langt. Og stadig ikke giver op. Ja. Så lader vi de